hej folkens. Velkommen til Minecraft Ekspeditionen sæson 2, episode 1. Sidste sæson blev godt nok lige lidt kort, og derfor vil jeg lige fortælle jer hvorfor, fordi serveren kører på min computer. Jeg har jo lige fået SSD, og jeg fik ikke kopieret jeg fik ikke kopieret verden over på min nye harddisk. Så den mistede vi desværre, så vi bliver nødt til at starte forfra. Så vi kaldte den bare sæson 2, og så var det. Og jeg ved ikke, hvorfor min framerate er så lav lige nu. Nu må give mig lige den blomst, du har fået. Det er min. Jeg skal nok få dem. Og jeg ved stadig ikke helt lige, hvorfor det står stille. Så nu skal du lige blive dernede. Jeg planter lige. Okay. Hvorfor står min framerate stille på 30? Nu ved vi, hvor vi startede. Det har jeg ikke sagt, den skulle. Jeg går i gang med nummer 3. Mens du under de der tekniske problemer. Hvad er den kælder? Jeg tror folk synes, det er kedeligt at se på. Du gør det der. Ja. Hvad gjorde det? Det tror jeg. Det gjorde ikke noget. Lige 2 sek, folkens. Jeg fik så lige mit lån. Nu kan jeg også få lov til at se kysten lidt bedre nu. Ja, det var lidt dejligt faktisk. Nå, men det lægger ikke mere. Whee! Og jeg har bare lige dræbt 3 zombier, og så lige lavet crafting. Og så fik jeg en kartoffel, hvilket er ret godt. Nogle af de er mega sjældne faktisk. Og prøv at se, vi spawnede faktisk allerede ved siden af en mine med jern. Så der er også med jern herovre. Jeg tror faktisk lige, at skrive koordinaterne ned. Æble. Brum, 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 brum. Lidt 2 sek, folkens. Jeg får lige skrevet det her ned. Louisa, hvad er koordinaterne? Prøv lige at gå tilbage. Jamen, jeg er i gang med noget nu. Hvad for en er det nu, vi skal lige? Ej, det kan jeg ikke huske noget. Hvad? Hvilken en er det? Det er F3, Shift F3. Der går helt kuk i det. Hvad er koordinaterne? Det der X, Y, Z. Prøv lige vent, jeg skal bare lige skrive Minecraft. Sæson 2 koordinator. Ja, hvad er de? Det er minus 304. Yes. Nej, det skal du ikke sige. Hvis, bagefter skråstreget. 65. Ja. Og jeg skal ikke sige noget andet. Nej. Og så, nej, som i 206. Nej, 206. Hjælp, jeg dør, Louise. Jamen, det spawner ikke igen. Og desuden kan jeg ikke hoppe ned til dig, fordi så er der ikke nogen på vej op. Sådan, folkens. Så er jeg tilbage igen. Ja, det var lidt kedeligt, det ved jeg. Det ved jeg. Ja. Det er også en sø, så vi kan fisk. Nå ja, de skal fisk. Jeg synes, det er sjovt at fisk. Nej, ikke når man skal vente. Jeg tænker, at vi skal fælde noget træer som mine. Er autojump slået til? I know. Hvad plejer man ikke at gøre? Drik øller, imens man kører bil. Ved, hvad jeg mente. Nå. Tror du, folk gider sige på, at du siger øller? Øller. Måske? Skriv det ned i kommentaren, folkens. Kan I godt lide mig sige øller? Eller sige, hvad drikker møller? Jeg drikker møller. Nej, jeg drikker øller sammen med møller. Nej, hvad drikker møller? Øller. Vi skal rigtig have øller i aften. Nej, det skal vi ikke lige. Nå, du må ikke have kister.
besøg. Ikke øl, ej. Jeg drikker 2 øl, Louise. Nå, men det er bare øl, kan du ikke, fordi du ikke har nogen. Det er det bare sådan noget til kanalen. Du må ikke købe dem. Jeg er 27 år. Jeg troede ikke engang, vi skulle ind og snakke om øl i den her episode. Vi starter rigtig godt ud. Ja, god sprog nu. Jeg taler danmarkisk. Nej. Ja, jeg er ikke bare sød. Nej. Du kan faktisk ikke. Jeg synes, jeg er sød. Gange 100. Og forresten, inden vi går i gang, så vil jeg altså ikke have, at man mister sin ting. Det er virkelig irriterende. Det er lidt snyd. Jo, det er Nej, det er. Jo, det er. Det er snyd. Det er... Louise, mad. Jamen, vi har ikke noget. Du må ikke æde æblet. For det kan man bruge til golden. Så skaff. Og det Vi skal ikke lave golden apples. Jo, fordi det vil jeg gerne lave. Man kan ikke rigtig bruge guld til andet, så... Men det skal vi ikke, før vi har meget guld. Hvad vil du ellers bruge guld til? Hvad? Det er et godt spørgsmål, for det skal man bare. Okay? Slut prutten af alle 4. Nej, for vi gerne have svar. Louise, TP mig. Nej, ups. Progresgro. Ja, op. Nå. Jeg tror du tæppede til mig. Tæppede du ikke hen til mig? Nej. Det troede jeg da. Hvordan skal jeg så finde min ting nu? Nu du skulle bare gå op ad hele tiden. Op, fordi jeg har lavet en vej hele vejen op her. Jeg ved godt, hvor min ting er. Så nu går sådan her. Jeg ved godt, hvor min ting er. Prøv at finde mig. Jeg ved godt, hvor min ting er. Jeg har lige fundet den. Nu ligner jeg igen. Jeg ved ikke, hvor god idé det var, min lignede. Det er faktisk aldrig en god idé. Det er Minecraft-regler. Den her muskel. Jeg har allerede fundet guld. Okay, måske skulle jeg nok lige gå op, før jeg gør noget. Nu har jeg givet lov. Ja. Men hvis du må TP, må vi så skal se det der til. Du må ikke TP nu. Fint. Jeg går under for lov, eller hvad? Men nej, du må ikke. Overhovedet ikke. TP er snyd. Okay. Fair nok. Kun nødvendige årsager. Rigtig nødvendige. Nå. Nå. Hvad? Ja. Skal vi slås? Blev det bare helt stille, hva'? Tør du ikke at sige noget? Jo. Jeg gider bare ikke tale med dig. Men du er bare underlig så. Hvem gider så tale med dig? Nu gider jeg tale med dig. Elle fra klassen. Hvad? Elle fra klassen. Det samme her. Nej. Jo. Min mor og far. Pletskro. Louise, hvorfor er du så underlig? Jeg prøver bare at få kul. I lige måde? Prøver du også det? Nej. Så har jeg jo egentlig ikke noget at tale med dig om. Nej. Vel, hvad var det, jeg sagde til dig? Det kan jeg ikke engang huske. Jeg sagde Du sagde hvad? et eller andet. Da. Ja, det vidste jeg så godt.
zombie. Shit, jeg fik chok. Louise, hvorfor er du bare så... Nej, jeg fik seriøst chok. Nej, du gjorde ikke. Jo. Fik en øl. Og nu har jeg fået en ny skærm. Ja. Nej. Din fjernsynsskærm er altid pænere, synes jeg. Det kan godt være, den er pænere, men den er ikke lige så god. Nå, men så er det okay at have den der med stedet. Fint. Må man TP, hvis jeg slår det der til? Ja. Ej, de hopper bare ned i hovedet på. Nu er der 2 af dem nu, ikke? Det er synd. Nå, jeg dør, hjælp. Der er 3 nu. Jeg har lige været død, Louise. Au, jeg beslutter hjælp. Så slår det jo til nu. Det var jo ikke min skyld. Det var ikke... Nu må man gerne TP, okay? Okay, Louise. Nu må man TP. Ej, der er 3 zombier efter mig. Nu må man TP. Ja. Der er noget i det XP. Num, help. Hvor er du henne? Aner det ikke. Prøv at slippe væk fra monstre. Nå, jeg har de ansvær. Unfair. Er der noget jern til overs til mig? Ja, det kan også få et sæt. Altså, jeg har kun 4 jern. Ja, men jeg har 5. Se, de kommer bare. Og jeg aner ikke, hvor de kommer. Jeg er en spawner et sted. Er det ikke? Nej, det er fordi, der er nat, Louise. Nej, fordi de falder sådan den, så kom klokken 5 imod mig. Ej, der skal jeg ikke prøve at... Og jeg har kun 2 liv. Ja, jeg har en ting på mig. Hvad? Jeg har en ting på mig. Nej, hvad er det nu? Det er det der skede igen. Ej, jeg bliver sur. Som om skelettet hacker. Hej. Nej, der er en zombie også. Nej, hjælp mig. Og så døde jeg også. Det gjorde jeg da også. Og kan det ikke bare blive sådan der, tænker jeg på. Tænker jeg nok også lige på. Jo, mamma. Okay. Jeg begynder at lave sådan en lille farm, som I kan så brød på. Nu er der også en zombie. Og nu er det en creeper. Hvad er det sat til? Er det ikke sådan, skal jeg slå det fra, siger du? Nej, hvad er det, altså er det sat sådan til, altså er det hard eller hvad? Nej. Den er sat til normal. Easy, det er som pinligt, hvis jeg spiller med easy, fordi det kan vi godt over med easy. Spiller på normal. Prøv at se, folkens. Normal. Ja. Nej! Det var lige det dig, der dør lige nu, og jeg bare sådan overlever. Heks. Nej, det er en zombie. Den er underlig zombie. Må jeg godt timesæt? Nej, det må jeg ikke. Det er sådan noget, det ved jeg. Det bliver alligevel dag lige om lidt. Jeg kan virkelig ikke lide dig også. Hvorfor gjorde jeg også det? Ja, det står jeg heller ikke. Nej. Nu var dig. Jeg skal lige lave jernsvær, så kan jeg overleve. Ej, hvad er det? Nu er der zombier. Nu er der zombier. Ved du, hvad jeg er i gang med? Louise. Kom herover, Louise. Kom over til mig. Jamen, løb. Jeg tager et svær. Nå, men løb. Stil dig i midten af vandet. Kan jeg ikke. Så slå den. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gjorde. Nå, det er lige mig.
Louise, vi skal have mad til at overleve, ikke også? Kan du lige tage det der skelet der ved mig? Nej. For jeg er faktisk... Nej, helt ærligt. Jeg skal bare lige lave det spær, og så dræber de mig. Dræber jeg dig? Nej, monstrene gør. Fed. Nej, jeg tror det selv, det er. Sjovt. Er du godt klar over, hvor mange monstre der er? Ja. Jeg tror altså, vi er ved en spawner nu. Ikke for noget. Okay, ved du hvad? Jeg er sur. Nu Rip. ved du, hvad man ikke må? Det du lige gjorde. Det er lige meget. Der er ild i mig nu. Nu er det ikke. Jeg har vand. Louise, jeg laver en lille farm, okay? Og så lige to. Ja, og så lige lave lys og så kul. Det kan lige komme op i den der. Så. Har vi ikke lige et jern, jeg lige kan bruge? Eller lige kan få? Det kan det godt være, vi skulle være heldige. Har du ikke noget på dig? Jo. Au. Det er en creeper, var det ikke? Nej, jeg har ikke mere på mig, der ligger noget i kisten. Nej, det gør ikke. Jo, det gør. Nej, det gør ikke. Jo, det gør. Nej, kig selv. Det gjorde det lige før. Kig. Men så har vi ikke mere. Ja, men det er mig, der har lige 2 af dem. Men det var dem, jeg lavede. Så har vi jo sådan et lille problem. Men jeg ved, hvor der er jern henne, så det er faktisk ikke noget problem. Ja, men jeg har ikke nogen hak til at tage det med, så... Kom op og brænd til døden. Ej, hvorfor kan den ikke slå mig? Bok. Tager jeg bare den her med noget og finder noget jern. Ej, vi skal altså også finde noget mad. Det skal vi snart, fordi... Ja, det skal vi bare. Ja, så. Nu har jeg sovet noget. Nu kan vi ikke komme ned af mine jern der. Kan du ikke det? Nu. Jo, her. Jeg skal fortsætte nedad. Jeg går lige op. Au. Jeg skulle lige sådan, og så støtte jeg lige ned i Nordspor. Det kan faktisk ondt. Det lyder nok bare sådan på kameraet. Og så. På kameraet. Ja, bravo på mikrofonen. Ja, på mikrofonen. Der var 8 stykker jern. Den skal jeg have. Vi deler. Jamen, jeg skal først have en hakke. Jeg var oppe og smelter. Ja. Dote. Jeg har fået en gulerod. Ja, så kan vi også finde gulerod. Okay, Louise, det er nok en god idé at plante meget hurtigt, tænker jeg. Og så skal du også lige plante kartoflen. Jamen, det er også det fordi jeg tænker. Noah. Hvad? Hvor er din? Jamen, jeg har lige kastet. Nå, jeg har den. Det ligner jo bare det samme. Det er det jo så ikke lige. Nej. Er det seeds, du fjerner? Ja, der er det. Okay. Jeg tænker lige, vi kan få lidt flere af dem, så vi bare lige har en pakke, hvis det var, vi mistede dem. Okay, nu laver jeg nogle flere farme. Ja. Så den her, det skal være 9, det skal være og sådan der. Og så skal vi bare lige have lidt water omkring.
Så kan vi nemlig få, lavet, så vi kan have flere farme. Okay, jeg bliver faktisk snart lidt træt af autojump. Noah, giv mig lige dit jern. Skål. Jeg skal have smad. På et tidspunkt. Så, nu skal jeg bare lige have... Hvor mange mangler jeg? Mangler 5. Skal vi... 3. Så kan vi 2. Skal så 1. Og så bum bum. Og så får jeg 3. Så kan jeg nemlig gøre den færdig. Nu er den farm færdig. Jeg viser nu gulerodsfarmen færdig. Ja. Måske skal vi også begynde at lave nogle farm med dyr og sådan noget. Det kunne måske være rart. Jeg har lige fundet noget med jern. Men jeg tror faktisk også, at vi snart skal til at sige bye-bye. Vi har ikke engang lavet særlig meget nu. Det er første episode, Louise. Ja, men stadig det er vigtigt, fordi du mangler noget teknik. Nå. Hvordan er det, når man gør? Så det er sådan. Hey. Så får vi nok. Har vi mere træ? Louise, vil du skaffe noget mere træ? Der er 3 kisten. Jamen, det er det, jeg lige har brugt. Jeg har lige noget mine efter jern. Jeg har lavet for det 8. Dejligt. Nej, det var dem, jeg gav dig. Nej, dem satte jeg i ovnen. Nå. Og så kan vi nok også godt sådan. Ja, og så bare lige lave 2 her. Hvor nu står hvilket lag man i. Det har jeg ikke glemt. Det er der står der 21 ved dig. Der er i midten af XYZ. Nå, det der. Så. Kul. Og det må du meget gerne også mine. Det er på vej til. Fordi kul, det skulle sådan lige bruge lidt meget alligevel. Fordi hvis jeg alligevel også skal tage fakler og sådan noget, så kan vi lige så godt mene det. Der ligger 7 iron i kisten. Men Louise, jeg synes, når vi har fået lavet et stykke gear til os hver, så skal vi til at sige bye bye. Jeg tror faktisk, vi snart er... Lapis. Lapis. Jeg mener det bare, at jeg ikke vil sige hurtigt. Måske så... Nej. Pynt. Kan man farve? Ja. Men det kan også være pynt, for man kan lave det til blokke jo. Men hey, på et vent, jeg kan ikke finde ud af, hvor jeg kom op henne. Nej, hvad hedder det? Det her. Det er faktisk lang tid siden, vi har lavet en Minecraft-ekspedition. Hvad? Det er faktisk lang tid siden, vi har lavet en Minecraft-ekspedition. Det er nok et par måneder siden faktisk. Det er faktisk...
Det er mega lang tid. Der bare har været en video på kanalen. Men det er også fordi, du har haft andre YouTube-kanaler, du skal jeg har mange. Og så er det også Kom op, Louise. til, når vi sådan vil. Nå, men jeg har lige fundet jern. Så skynder vi. Nu det skal ikke være så korte. Hvad? Jeg tror altså, vi har optaget en time. Ja, vi har nok optaget en time. Ej, så lang tid kan det tage. Jeg tror faktisk, vi har optaget den mængde. Jeg fandt lige kul bag. Så. Men du kommer lige op, ikke også? Nå, jeg har mine. Redstone. Det kan du ikke engang. Jo, det kan man faktisk godt til redstone ting. Louise, så når du har mine det, så kommer du op, okay? Jeg er ikke engang færdig med min kullet. Kom nu bare op. Kommer op, når jeg er færdig med min kul. Okay. Og det vil så sige, det er nu. Nu skal jeg bare lige finde vejen. Gik op. Altså sådan. Hvad er det her? Nå, der, og så gik jeg. Jeg skal bare lige. Ja, nu kommer jeg. Der er bare lige en lille lang vej op. Nu er nej. Okay, folkens, jeg lover, det var sidste gang, jeg gjorde det, men det er kun i første episode, jeg gør det, okay? Det var kun i første episode, fordi vi har jeg har 46 kul, 31 lapis, 28 redstone og 16 iron. Okay, fint. Det er faktisk en okay god fangst. Jeg er altså lige på vej op, det tager lige lidt tid. Fangst. Ja. Ej, er det ikke sådan, at man siger, når man fisker? Jo. Så er det en rigtig god, hvad hedder det? Imens som minimum, ja, hvad kan god kylling. Nu er der må ikke være en blok lige der. Det har jeg da ikke placeret. Og nu dør jeg. Så skal man lige op og så lige dreje. Nej. Ej, hvor rib. Jeg skal lige putte tingene i kisten. Kan du så ikke lige smelte ironet, så vi kan få lavet noget gear? Er det min kartoffel? Skal du ikke stjæle? Jeg er træt. Ej, hvor se. Den sol. Nej, så smidt jeg det. Kan du ikke bare lave noget til iron nu? Yay. Ej, nu er jeg sulten. Åh, bak kartoffel, den tager jeg. Ej, det var min. Æg, må jeg smadre? Nej. Nej. Jeg vil se, om der kommer killing. Det skulle du ikke, for vi kan jo... Okay, værsgo. Nu skal vi sige bye bye. Værsgo. Hvorfor ikke? Nå, men vi vil sige rigtig mange tak, fordi I så med i den her episode. Husk at smide et like på den her video og subscribe. Vi skal lige gøre en ting, inden vi ser på videoen. Fint. Jeg siger lige det her færdigt. Husk at subscribe til vores kanal, og så ses vi næste gang. Og du spiller bare lige om lidt. Fordi de ser meget mere pænt ud. Så nej, det gør det faktisk ikke. Okay, bye bye!